Det ville virkelig undre mig, hvis der ikke skulle stå journalist på min gravsten, altså, for det føler jeg, jeg er. Altså, jeg vil sige, det, der overrasker mig mest, det er, at der er så mange, der er glade for at være freelancer, fordi jeg havde jo, er det 64% eller sådan noget, tror jeg, der svarer, at de synes, det er skønt. Og samtidig viser tallene jo, at de tjener ikke særlig meget på det. Men det er måske den der frihed, som jeg også kan savne her, ikke? Altså, hvor man er så bundet op på tider, og jeg ved hvert minut på dagen, hvad jeg laver. Der savner jeg selvfølgelig freelancetilværelsen. Men det, jo, jeg kan godt finde mig selv i det. Jamen, det der med, at man supplerer. Jeg synes jo stadigvæk, at jeg er journalist, fordi jeg engang hver tredje måned skrev en artikel, ikke, til et blad. Jeg er jo ikke uddannet det her, så jeg får heller ikke en løn, der passer til en socioassistent. Jeg får mindre, fordi de ting, de kvalifikationer, jeg har, de er ikke brugbare her, mener min oversygeplejerske. Det synes jeg ikke, hun er ret i. Men jeg får et lille tillæg hver måned for fleksibilitet og engagement. Ikke noget for, hvad jeg kan. Men det, jeg gør, altså, jeg bestiller varer hjem på den her afdeling. Jeg laver kaffe, jeg serverer mad for patienterne, jeg rager senge op, jeg tømmer vasktøjskurve, jeg fylder op i skabe og skuffer. Totalt praktisk gris. Jeg stikker ikke nogen, og jeg har ikke sådan en patient. Jeg har ikke noget med patienter som sådan at gøre, andet jeg giver dem mad og snakker med dem og er hyggelig. Men jeg så løser alt, hvad der er praktiske opgaver på sådan en afdeling her, med gravide og svanger. Ja, gravide og barselspatienter, ikke? Meget hyggeligt. Det er ikke noget som helst med journalistik at gøre. Det er så det ærgerlige ved det, kan man sige, ikke? Jeg synes, det er spild af ressourcer at uddanne folk til journalist, og så ikke bruge det til noget. Det spørgsmål er også, om ikke, at der er blevet uddannet alt for mange. Altså, det er ligesom stormflod, ikke? Til sidst skal jorden ikke suge mere. Altså, vi kan fodre svin med journalister, ikke? Eller folk, der er noget med noget, der lyder som kommunikation, information, journalist. Ikke? Det synes jeg er synd. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt. Jeg synes, jeg har fået en super god uddannelse i Aarhus. Og jeg synes også, jeg har været dygtig. Jeg var med i dokumentargruppen i sin tid, som var Jægerkorpset i dansk journalistik. Jeg har fået lov at lave alt det sjoveste. Fra underholdning til dokumentarprogrammer til ja, alt. Ikke? Jeg har virkelig lavet mange sjove tv-ting. Og så lige pludselig så fader det ud. Ikke? Enten ja, fordi der er så mange om budet, eller fordi man bliver ældre, eller i mit tilfælde, fordi jeg selv sådan til sidst brændt helt ud. Jeg synes, det var for hårdt at blive ved med at finde nye kontrakter hele tiden. Ikke? Jeg synes, det var meget mærkeligt den dag, jeg kom i min hvide uniform. Jeg vil bare vise, at vi altså er mange, der er organiseret i forbundet, som føler os som journalister, som identificerer os med faget, men som bare ikke kan få arbejde inden for det. Og hvor man kan sige, gør forbundet nok for at ligesom hold fast i os, eller er de ligeglade med os? Vil de gerne have, at vi går ud og bliver socioassistenter, eller buschauffører, eller hvor er de store nok nu, så det gør ikke noget, at vi siver hen til 3F, eller FOA, eller hvad det nu ellers kan være. Altså, jeg føler mig skruet en lille smule ude på nislag i forhold til mit forbund. Det ville virkelig undre mig, hvis der ikke skulle stå journalist på min gravsten, altså, for det føler jeg, jeg er.